trækker vi det. Så jeg kan se Glottaluk. Hun er sådan sygt sød. Den må godt gå væk. Nu shit den lige. Så er det, guys. Filmer du der? Ja, Ew. det var den fugl. Hey Mo, du skal heller ikke være lidt lonely. Mo? Nej, okay. Du hader mig. Nej, hvis den var så nok at løbe væk fra os. Nå ja, der er en motor shit lige her. Da vi sidst var her. Ej, det er så synd for den. Nej. Tag min telefon. Jeg er lidt bange for den her. Ej ja, den er shittet i bogen. Den er lidt shittet deri. Hun prøver for at hjælpe den. Jeg vil tage den, og jeg vil ikke komme sådan. Det er synd. Men hvordan får vi den op? Nej, før den derover. Ej, den kan jo ikke komme op igen. Guys, vi fik den op. Okay, guys, gå op. Guys, vi prøver at få hjælp, baby. Og så flytter Mo og prøver at få tak med at få komme ned med hans baby. Guys, prøv at se barnet. Hvad er det, du går foran barnet? Hvor cute. Nå, guys, det er alt for i dag. Vi ses!